Her er omverdensmodellen. Vi vil starte med at vise en teori. Den er opbygget af to sektorer. Den afhængige omverden og den uafhængige omverden. Vi vil starte med afhængig omverden. Der findes kunderne. Nummer 2, det er mellemhandlerne. Nummer 3, det er leverandørerne. Og til sidst har vi konkurrenterne. Det er dem, vi godt kan påvirke. Nu kommer vi til den uafhængige omverden, som vi kan se her. Der findes også forskellige interessenter. Den første er massemedier. Nummer 2, det er demografiske forhold. Nummer 3, det er økonomiske forhold. Nummer 4 er miljøet. Og til sidst har vi det kulturelle forhold. Det der forskellen på den afhængige og den uafhængige omverden er, at virksomheden kan påvirke den afhængige omverden, men den kan ikke påvirke den uafhængige omverden. Vi vil lave et eksempel på omverdensmodellen, hvordan det vil se ud i det rigtige liv. Vi har en mand, som hedder Peter Bo. Han vil lave sin egen virksomhed. Han vil producere sin egen energidrik, og hans virksomhed hedder Bo Energy. Nu vil vi vise, hvilke interessenter han kan påvirke og ikke kan påvirke i den afhængige og den uafhængige omverden. Vi starter med deres konkurrent Red Bull, eller en af deres konkurrenter. Det er energidrik, og det er deres konkurrenter. Og kunderne, dem kan de påvirke med at sænke prisen, så kunderne vil købe flere varer. Nummer 3, så har vi leverandøren. Leverandøren, hvis de ikke synes, hvis det er for en høj pris, leverandøren sælger til, så kan de bare skifte den ud. Og sidst, det er mellemhandlerne, som er Føtex et eksempel på. Bo Energy sælger deres varer til Føtex, og Føtex sælger til kunderne. Nu vil jeg vise uafhængigt. Og det er for eksempel et miljø. Hvis der kommer en lovgivning om, at det skal være mere miljøvenligt at lave dåser, så skal de indrette sig efter det. Og det kan de ikke påvirke. Nummer 2, det er massemedierne. Bo Energy kan ikke påvirke massemedierne i at skrive noget godt. Det er Ekstrabladet et eksempel på. De kan bestemme, hvad de vil skrive. Nummer 3, det er valutaen. Hvis valutaen stiger i Kina, hvor vi producerer vores dåser, så vil det også være dyrere at producere, og så vil prisen på energidrikken komme til at stige til 20 kroner i stedet for 10 kroner.